Hej, Simon Fraslin. I dag vil jeg vise, hvordan man binder en butterfly. Det kan godt være lidt tricky at lære at binde butterfly, men jeg viser et par tricks, som gør det meget nemmere. Når du skal binde en butterfly, så starter du selvfølgelig med din butterfly. De fleste selvbinder butterflies har et smart system på bagsiden, hvor at du kan justere længden på butterflyen. Jo længere den bliver, jo større bliver sløjfen. Det kan være en god idé, når du skal øve dig, at starte med at sætte den i den aller yderste, så butterflyen bliver så lang som overhovedet muligt. Det gør det lidt nemmere, når man øver sig. Sløjfen bliver måske ikke så pæn, men det bliver lidt nemmere at lære de forskellige tricks. Så kan man altid gøre den kortere og gøre sløjfen pænere, indtil den ligesom har den størrelse, som er ens præference. Når du starter med at binde, så skal den ene ende af butterflyen være lidt længere end den anden. Det vil typisk være den, der er modsat af din dominante hånd. Jeg er højrehåndet, så derfor gør jeg min venstre ende lidt længere. Så tager jeg og lægger den lange ende hen over den korte, folder op igennem halsløkken, og lægger den til side op på skulderen. Så tager du den korte ende, og så folder du den, så du faktisk laver sløjfeformen. Kan man lige holde den på plads på midten, og så trækker du den lange ende, som du før havde op på skulderen, ned i midten. Nu er det, at det begynder at blive lidt tricky. Nu tager du begge ender af den korte ende og folder fremover og holder fast. Når du gør det, kan du se, at der kommer et lille hul på bagsiden. Det hul gør vi lidt mindre ved at trække i den forreste. Jo mere du trækker til, jo pænere og strammere bliver butterflyen. Tricket er så, at du tager den lange ende og stopper den igennem det lille hul på bagsiden. Men du skal starte herinde med at skubbe igennem. På den måde så sørger du hele tiden for, at butterflyen er god og stram, og så slipper du for at skulle justere rigtig meget bagefter. Så jeg tager den lange ende og stopper den igennem hullet. Nu kan vi se, at den er kommet ud på den anden side. Så trækker jeg lige så stille igennem, indtil at jeg har den foldet brede ende igennem. Man kan ligesom stikke en finger igennem. Når du kan det, så er den god. Så kan du folde den forreste tilbage, og nu kan du se, at vi har en butterfly. Herfra, så kan man hive i modsatte ender, og ligesom stramme den til, indtil at den har den form og størrelse, som du foretrækker. Jeg har en skjorte på med en klassisk flip, men princippet er det samme. Skjorteflippen skal altid ligge bagved butterflyen, så den ligesom bliver skubbet en lille smule frem, så den står flot. Det gælder også, hvis du bruger skjorte med knækflip.